J'ai ramené le pénit, il a un petit chipot. Ik heb een garage aan de muur. Ik heb een garage in een stuk. Het is hier aan de muur. Dat is dat goed. Een garage aan de muur. Ik heb een hartje daar beschroot. Ja. Ik Bibat suri rosoyak to shap bit chak lubat qatsin igullun a ikart to ballup so marsunormin taamat warsilera pallassinnaap yor chipa tasorappo bibat chumiya ba qom qarsmanguatsiami Tämä on sinä häntä. Se on minä kutsuttu jahtuisen loppuun. Joo. Mennä. Taas oppasit vaan. Ja siellä. Nyt on sinä ajattelut. Tämä on katsottu sinä missä on ottanut. Joo. Mutta uudet. Mikä on se minun missä kut? Dat is goed. Dat zie ik in het zo. Ja, sorry. Dat heb je niet gehad. Zo laat de show. Hamma. Hamma koppert. Het is zo. Ja, als je het ziet. Dan zie je dan weer. Zo laat de show op. Ini finale mengunjungi put. Yep, so. Jadi kami dah cumi kaki ciput untuk Yesu Hansen. Ik heb het gevoel dat ik het gevoel heb.
quelques pas. Am mis sig upp i gasen nu när de ser upp. Det är så. Det är till min passage i Separa på Martio Minoira. Umep. Kato ak chigum mino asa ni etio tera chita ta chigum mino gam asa na rasha gam so maso ga put so angu tak kus pasta kaya chim sokpat so så vi fiskange på. Der er så mye at jeg var på semifinale mod den nye chik. Så at der til mig point inden den gode mig. Ja. Der er så mye der må sig på sin sagt på. Der kan anden i nok simulation semifinale på nu på to. Der må så få noget i nok på. Stor av ut i gasen nu till sig dem nu. Så. Ma. Rekar att du tjocka nå. Ida. Men i sig med oss tagen. Anlet semifinal uppåt nu har man sagt fängt som ut skitsla på något sätt men sen går på sin era på poängen ett ras med något sak med en nytt personlig kartetretten och så det när det är ny något sätt så det poängen ett ras med något sätt det ser ni nu med att se vad Jeg har ikke noget. Men det kan net semifinale at sige tak i en sarpok. Ja, men så de på en minne tog en gang. På en minne tog det jo ikke, og det er jo det slået, og man sagde, at der er sin nasa af mig. Ja, man. Kan så sætte slået ned, og jeg sagde, at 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 jeg sagde, Så mycket det är kisim det är det så mycket kvar. Så för nu är det gärna att jag är uppe. Så nu möts på en gång i simmajordrottningen. Så er det ikke godt. Skal vi give jer os? Hey.
passiert. Genau, das ist da das Zimmer. So. Il est motivé au minéral. Et pour ma chambre, pas d'art par pot. Ça fait un grand mieux de garder le type d'un team. Le chute de l'art, t'as un tag. Alors, c'est un tag. C'est vrai. Anna? Arrête, c'est un mieux de profane. Ça? Arrête, le mieux. Pour y être une semaine qui a un surpout. Allons, bêta. Sini final rukut. Tu mets pour chercher coup. Nouveau tchitch. Je me fais la ramener au nom de coach. Il est bien mieux. 40 minutes, t'as oublié, il est bien mieux. 40 minutes. On marche dans cette stack. Au nom de coach. Nero na sa akat pa ako yung put. At sila ko sa wisok pa. Inamis ito. At tinikasit sila ko. Ang namo na nila wisok po. So, huwi, isasya na wak pa. Dan moneer te sluit. Dat is toch het op een lange termijn. Ik als je zet daar op het. Amba. Ik heb dat toch zo katijn eruit. Maar ik kon hem nog katijn met. Ik had je plaats nog van een muur. Een muur. Dat is zo raar is er op het. Ja. Ça fait moins mieux à mes cartes de poutre. Ciao. Pour nous, tu vois, mais il n'y a rien de plus, mais il n'y a rien de plus. On a mis le rachat. Ciao. Donc, quand on a tout mis, il s'est dit, c'est que je n'ai rien de plus. Quand on a fait, c'est que je n'ai rien de plus. Kung ano tichi na sa parokso ay sinanok, no mute siyok kapat.
5 minutes avec une option hop sur le thème de la suite ciao. Ashim ci umma khashma ci qoweno video ci suo bi shoppa ta marsu jeta ci coppa tego so fermo mi ana Martin, die Karte tippt. Sorry, maar op zo'n erg zin als het mag zo. Het roos zou je ook bij. Ça part de porte pour se dire d'un petit peu plus cherché ce truc. Sur les. On y va tous chez nous, on est des indicateurs chez nous, hein. Oui, là. Et. T'as petit à moi, rien, c'est chaud. Nu mist tak on nojo put. Hey. Qu'est-ce que tu as encore? Ça. Takutit tartusiaami pingitsuwan tsuwa tsuumiaqarsun tsuumiaqanngivissorsun taamaarissinnaangun taakataasiikkaaruyorpuq tsuwa nuummiortaata siumorna ilorpaat ana kuisami Kacau sudah habis sudah aru apa? So, itu nombor sekolah itu sebut tidak asyik sokat. Kita cik kau cik kami seorian. So, tamam. Am cak cik kasi mesir ini. Am tamu tu si zaman tak kata sinawa. Apa ini tahun itu? Ini orang cik kau ni kira si zaman nasional. So. Että uutessa antaa maa sitten. Pinesyt, missä pinesyt. Ata. Sisämät, sisämät on kyllä koha, että sitä on mätty. Mä olen uniohtsikkaat. Joo, sisämät on uniohtsikkaat, että etsikkaat. Sukkasoin mi kaput. Joo.
Voilà. Attention. Attention. Ah, mais t'as assez de morceaux. Comme moi, tu me donnes un petit peu. Deux minutes, attention, il faut que tu n'aies pas de morceaux. Je vais dire mieux d'un chien, pour une petite poutre. On met un morceau. Je vais vous donner un sorti de poutre. C'est ça. Puis, amis, on met deux minutes. Pour nous ne pas mal comme ça. Tu peux aller à la loi, Marc. Tu es jamais. Ta magie, tu es là. Et puis. Nous, mais et puis, tu as voulu ajouter une simulation. Il est bien, mais et puis. Ça roule sur quoi, taca, nous mute. Ça fait nous une minute. J'ai une arme pour tout. Il faut que ça roule sur quoi, tu gars, ça. Anna, comment y avoir? T'as ma caramel, c'est à ma nec, ça fait nous en mute. Mais alors, à quoi y a-t-il une semaine, puis y a un sort. De ta timide il est petit peu ça nous mieux de ta timide pour une année qu'au coup si j'imagine que l'un ne sortira pas de leur sens, tu sembleras suave, mais. T'as que ça fait moins mieux. Et quand j'ai cap, un matin, il est au titre de tout. Je dis, on sera là, titre de tout. Chapeau, cadeau. Il va être heureux, pas. Le mieux que tu as ce soir avec sur le retour, peut je suis pas aidé. Arrête. Car pour avec son version nano. Tu vas aller à ma route de chimie finale, après tu deviens mieux, tu vas retourner, je crois. Tu deviens mieux pour une année qu'au coup.
simmik par at tomme ud til chercher put. Han går til mig. Så det er ikke med den anden svar put. Der er til ikke nogen mere, de gør til put. Pas du pot. Hop. Et tu vois. Bon mieux. C'est ça. Il fait ça quand il met à la pot. On est dit. Je suis une minute et il y a fait la pot. Damals ist für die andere Semifinale dann noch an. Am Mittwoch halt zu, Finale mit einem Pot. Kan du måske svare på, hvor dumme jeg har magt at rette sig? Så har du sin nationen er mere tog, der måske har udsvang ind, når man ikke har mærket dem. Bibi Michaelsen. Finger i øje vand. Ja. Der må man ikke gå ind og putt. Der har dumme gå ind og putt. Et, et. Semifinale. Ja. Omdat i når simpelthen i semifinaler, det er på sig, at der spiller os op på karsup, og nu misser du i det, vi ser. Karotter med, marsen ikke vil cherche på. Tant mieux que tu ressors et après que j'ai insulé ton mari parce qu'on a un an et plus. Du coup, ah, c'est derrière. Så går han på sit kikkeri til den ramme, hvor der er meget tæt. Men i sidste måde finder sin næsen, når du med en mængde kastet til sig en nat, finder sin næsen. Men du er med på sidste put. Der må man ikke bruge en anden ikke put. Det er jo nødt til til se nu, at den er ranger med. Mag så rart på det der møde. Så det mag så slet ikke. Nu går jeg sig til sin der på. Og der er til mig, vi chercher på. Mødt manden af kut, er du så ærk til syng og kut. Og der er til mig ved chercher kut.
Rosso yaşında şut maksukut. Garun ne katası o. Hamla kışakşak tepkut. Çıkıyor yok bay. Merhaba yaşın nanak ben neydi diyeceğim yine tıkak tıkak. Bir şahsı tut. Kavatom ne peynik. Masum ne kadar çiçek çiçek. Kaça sağırıp bırakın ne? Kıryam ne? Bunun mutlu da ilk bu. Şöyle tamam bu engin ne ne koyup bu. Bu fışak. Ne sağırsın şepet. Şöyle bu engin ne kadar ne çok. Hap. Kişi çınak. Ama masum. Şöyle tamam masum bir şahsı tut. Sorry, dat was zo erg snel. Zie je een Peters? Ja. Dat. Zo had dat toen nou. Hoe zag het uit? Hoe zag het uit zo? Zeg, dat is niet zo erg snel. Ja, zo is het niet nog zo. Ja, nee. Ja, dat is erg snel. Nog een tomneu nu kapot. Ja. Kecik situa dah habis suruh tok-tok. Agak kuat ni, isi kata kain ni kesiwa kat kecik sat. Itu dia ambil kecik situa dah habis sopuk. Kita tak kesok. Pakai cik kesan esok. Kau temut. Ada sopuk. Daar moet je dit niet hebben. Dat is een vlog naar het tap bij. Hé, ja, leuk. Ik doe het af, chip het bij. Ik denk ook, ik doe dit allemaal nog een keer de city sinds de Anna, dat gaat bij. Ja, dat is een beetje pop. Net als voor de aardig is er minder sok. Anne, ja, pop. Mag sok. Dat vind ik dus aardig pop. Damals is het niet. Het is niet aan meer. Zo'n poem. En je wat pop. En hij moet zo'n moestje tjik. Dat gek. Zeg het stil aan wie sok pop. Zo. Nuk hold to. Ah, nej, nu tit. Vi vil lige omløbe finale mange nu put. Der er med 6 semifinale 2, er nu til nu. I kan også ikke finde mig så put. Så du var nær med, du lige omløbe, om man er unermed put med andre kut. Ja. Semifinale er bare en kar som møde, når man var. Det kunne sætte af mig op put kan op. Så. Kan op. Det er det sidste man også sut. Så. Jeg kunne ikke lige omløbe. Jeg er også nær put.
Og der er Timik Bishakshikput. Niin, jos mä sun itää kysyli puhuminen, että on niitä kysyä, että yli ammi yl. Kaasommi pinga suin ammi. Kysy vaatu kappu. Mä en näin erokseen ammi, kun ikä aatsit se hinnä erokseen. So. Pinga suin niin on aadu ammi. Jau. Tämä pisaksi put, kaasun myyt. Sinun noin pingas on kohti syömi. Mä tulen tää siinä nakmaa ennen, kun siis aika tässä. Hän se on pannin mua. Te kuulin saa saa. Niin on tsyttyä, että tämä tsyttyä kaa tsyttyä. Tsyttyä mieä, pingas jo ennen kuin Sjön Sjöntsäätsippää. Hakkanut maksaa omat eri syrjityt ja myyt. Ketsäät sohtu. Hän on sanoo omaa sisit verokselle sinne aina. Mitä liian myyt. Sivok tippää. Syrjipuinkin nettokangina. Noi. Niin myy on kohjasta kinnat aina. Sinne on kaksi kemikkoa. Ja on se ajatussa, kun se on slingoksi raahtun. Tämä on pysäksokkut. Semifinaari. Amma, meni ohtsi päin. Tää sinne ngoppo. Yritin ammui puhuminen sinne äänessä minne, että mikä etsikin sä et. Ja tuota kun saa, kun tuon johtsit sokki sinne sanossa. Kovajaa sinne ääno. Kaksun myyn ikä akkippo. Mitä sinne kohtaa ajattelin yli on myyt, kun sinne äänissä mennyt. Älä. Ajatin pektäkään. Ja tsypä tsyppää. Kaksun myyä kaksun put. Yhdyviä myöks, näköksiäkki sinne ngoput. Ikittyä katamiaa tsingiruokpäät, kuin minne sinne äänissä minne. Joo. Tääkää kuntsin, näköksimme sinne ikäasen myyt, nuu myyt sinne amma. Minä minä otsimme finnaari appaat inga saakko.
Chuk, Brian Mute, Archie Pat. Oh, ça, je peux te traverser. Peter Seat, Marchuk. Encore un agit toujours au chapeau. Chercheur de côte. Attaché une langue en porte pour une nationale chez une minute. Il y a une sorte de chinois, on est là. Il y a une poignée de chinois. Avec une message, ma sorte de sapin. Parce que je n'ai pas de sapin. Avec un chinois, tu te dis que tu es un chou. Quand il y a un minute, tu es un chou. I'm going to go to the house. Dia ambil pun mendengar yang kita ada waktu. So. Tinggal sini, pasangnya dekat cip-ciput. Kamu pun mendengar ni semut ni tiga si zaman ngokok. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.
Men også sidder jeg til sortiklæderne så af, but... Jo. Der simpelthen kan vi starte sidste ting. Til hun mere, at vi kan se andre, og vi kan være dem ikke. På søen om min i søen, bliver du ofte. Det gør min at sin rasse næsten. Så. Når du sidder her sin lander, kan du være nødt. Det er altid rigtig bad. Jeg synes, det er helt bedagt. Så. Nu som jeg gør det til at få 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 Der er timik, og det gør med, at vi så ser på det. Sinder er godt til timik. Der er sinder, når der sidder her sin navn. Ja. Arik. Jamen, det er godt til mig, det gør det godt. Du er ingen her geschop. I dag. Det er jo. Jeg har også noget kan om det. Fingerschut, ich bin ja schon ruhig gar zu bad. Da sind wir noch Bock. Ich bin in der Fehlzinger, ich kann auch da aus dem Typ. Ich kann so müde, ich würde dich in der Sonne bad. Da war doch so, ich hab das auch so arm, ich war ja für sie nicht so gut. So, ich würde dich in der Mitte nicht. Fingerschut gut. So. Ich sehe, der Zick kam noch vom Rassen nach. Hvor er det der med at kaste sig op her og putte? Så... Men jeg er aldrig kaputt. Anna? Des... Ej, det bliver jeg sikkert, at jeg tænker. Du sagde op, det er bare ikke. Der må man blive jeg Ja. Ah. Ah, sødde. Nå, sødde. Sødde jo god. Ja. Vi kan have tæt til sød. Ja, der er. Vi skal have med. Der er sådan en måde. Sudi. Masuk. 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 Sudi. Asalin ni. Itu dia mood. Cuma dia kasih memet ada sih nak suruh kirim nang gitu. So. Dat is de put, we zitten hier op nu, maar dat is de put. We moeten niet zeggen, ik kies al niet af toe, zo. Maar dat is met de put. Hij staat zo klaar met de herders. Vi har også sagt dem, at vi er det samme, det går med mit. Ja. Men det går. Jeg er også så op. Ja. Hey. Det er Jimmy. Jeg har tit til put. Hej, det er Jørgensen, ikke Jimmy. Når du sidder her, du sjov. Hvad så tror jeg, Fini? Så kom det så ud til mig. Så. Så kom det nok til mig. Anna.
har så mødt i kartipat, når du sidder her sin nærmere. Hey. Ja, det er jo ikke, der er så mye nogen mødse. Det er så mødt. Så er det mødt. Så der er sin nærmere. Der er sin nærmere spørg. Han er til at sende sin nærmere. Inget sønder. Andet. Ja, og der er så i Garpok. Garpok. Pingersyt. Der er tykker og kortik, jeg ikke har som det øvne. Ja. Der gik jeg også mye. Så nu tiden er sin nation. Og der er sin navok. Nu er mye tvivl, hvis jeg er tvivl, jeg så er godt. Anna. Så det, vi kan også have en mød. Så nu kan jeg det, vi så skal øve os, ikke? Jo. Jeg må til en og simme os, ikke? Finder jeg det mød, at nu må putte det simme ud, men nu er meget i det der mød. Ah, bunden er putt. Ja. Det er også en mød, bunden er putt. Ikke ud i mød. Ja. Men at det er ikke noget. Eller... Jamen, det kunne vi gøre, at du var med gennem min løsning. Så jeg fik ret til en lærk, så tyk. Ja. Jeg kunne have om, at du nemmer at svare på bunden inden, at du sagde, så tyk. Så... Bunden inden, det er vidt, du så des. Des sæt, ikke har sådan mye. Mye, der må tjene, at I var på. At I var på. 2-0. Der er meget lidt interesse med mjøb. Finder de mange nok på. Han går til ned. Han går til ned. Jamen, så det der gav det der med presser med øl. Du er ingen den nye sør, der er på. Så det er ingen den, du gavner ingen der sør. Der er meget på. Han går til en og simmer sin punkt til den nye pust. Det er på. Har også nok nu så. Ja, det er jo. Jamen, når det er inden om, er jo nok ret. Kungen med pisau put. Han går til en og simmer sin pomp, sin en lille nok. En og sand nok så også, der er sagt sin nok. Der er bare det så til så. Er det der mød, hvis du har kommet, at der er timme, gik af tit til så tit. Hvis jeg indså det. Kungen i. Hvis jeg ser, jeg har med sandet. Jeg var ikke der selv i mig, men jeg er der simpelthen med dig. Ja. Så det... Hvis vi så er til dig, så er vi så også det. Ja, må vi op til bag. Ja. Hvis vi så er til dig, så er vi det sind, vi har også gravet mig på. Han går til en og simmer sin nye, og sin nye nye nok, og er fakt til bort. Når du sidder her sin nye nok, og så møder det gør til bag. Ja. Og sin nye nye til dig putt, nu mye ud. Har du dog mye ud, du? Ja. Han går til en. Har du dog mye ud. Har mye penge til at sætte. Jeg er ikke om net. Bunge net, du sa også. Så. Net ikke inden om net. Bunge net, du kan det jo så. Jeg har tjekke her med kå. Så. Hvis du har kapinga sjut. Kan så mye til sjaksi her, vet. Simi finner oss så et akkur. Så. Når du sidder her sin nær som akkur. Anna. Der er Timik. Det gør tit til put, og så mød. Sådan er det i putter. Bunden er nisse. Kako er nitte. Så. Bunden er drengitte. Du fysen er så bedt. Kan du det sender.
kesunni chigummes timma sho amastagam kesunni chigummai kenap buni okchipai kashin na menga chigiro konoppa qarsunni buku qishuara atash kivikkami ap tommare yoshup qatammi etegu амс амтс бастаж гүлбүт бүгиннэтэ гарэвш илүүн аллагаагми чэн кэтэрсатиут гаарсорнут пеқарнеруунарпуунэ кэқшуаққани аа тэу тамаммик ассигэн чууминерсуги малуунниит арсалин пуунгиннассутаасиннаасуми кассигингитсуу чигумиаақарнерсит аа ана адионшин оқтарчиппоо махсук махсук гаарчиппаат айтиис унэммекъатаас атсиорсаалтуарпут ана нэкъанинэк атасаарпут ап гацтиппат нуучилерлутиллу катерсертилераагам тё эй амма амма такутиттуссааваа тигумиаақарсуни униусоқ униусоқаммаану пермарсаассуни тё нэрэ шаарпо аа амма амма тушэн нэрник амчин нэрсимасуни юмни цоорлук сиуттуулаарпу кэшэпэ фишэр наагами аа каасэрмиут кэтэрсақарнеруллути каюгааппу аа асса пунгиннэтторнгитсоорсуни кэтэрсақарниинне таамаассуллутик финаалими номер каасэрмиуллу наммиссаппут аа арнани аа таава арнани нэрсимасуни консинниуттиссаассаппут сарфангуут таава дуи дуиарни айкуа нуммиут сиуттуулаарнаарпасаппут кесуди тамамми пуунниннассимарпасинниссу саайдиарммиут аарсорниут инаммиттуулаавикку арнамиинэрсуу кэффишими киллитэрсуисоқангиттууппат сивисоруусуарнуу намминия синнаанеқ нуммиут нуучитсими финаалианни каартиппаат консинниу хаотормиут хаотормиут чумияви киттуараапут тё
Ushinani utput. No parotor. Pusha, wing in the put. No. Wing in the put. Damas is in the move, she walk put. Kan ikke mig amne i nogle situationer, hvor man ikke nyt pusser det sæt på tæppen om nyt, men om ikke det lidt i det om nyt. Så vi kan nok bare sige det intet. Nu nyt på sæt af så, men om ikke sæt på. Men om ikke der så kan til mig. Så vi skal så komme. Han er nok simpelthen på sin nye tid. Vi satte en gang nye tid, vi skulle sammen med dig. Kampe er der, så vi skal ikke nok, så vi skal nok bare med. Men ikke mulig plads, hun er også tit tur. Ja. Det er så rart, når Marcel Nick nu er nødt til fire, hun er også tit ting af mig. Så det er nok så rart, at du sagde. Ja, det er det. Arrigt. Han må så ikke det stifte marsminister. Men i når simpelthen ikke sådan noget, i det der møde for at sådan noget til sin gruppe. Har også tom nyt med en kuts, når du så er sin lang og put. Tasok. Har tom nyt, kusak siya, right? Chiao Sago. Leo Chisui. Så kom ik heel zijn dag. Zo gedacht door de show. Så er sin lang og fuld. Du er ingen nok i sin lang, hun ikke? Om sin næste sit. Ja. Og det er jo nu mødt. Alright, sakit kau ya wak. Pastu itu. Yap. Marcelnik peut chercher peu. Marcel se tag na romne zata na roxe zata o put. Na roxe jinna no si no mieux de garche pet. Thank you.
marchenik pingasuk sa pingasuk ay wit ap tama si kit kau kumi at asin nam pokakut wani at asok nimnok pa ni do chikunik ko ap kung sinutusin mo dok Regarde ça au fond. Arrête. T'es ça. L'homme-mieux, aïe, ou à peu. On s'y met. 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 Så fungerer man mere, fordi du er mere under musik, der kunne sådan lave ud. Fungerer den jo godt. Nu er man ikke kan nok ikke sige mig på. Det er så, så det på ingen net og ingen rak. At jeg nok er der kætjernen i. Så fungerer man mere, kan der så andre om at sige. Ja. Det er samme gang samme kur, i du er mere under min og min. Så mye mere. Kassut, kassum. Tasun, kuingin na tutakang it, sumik siya. Kuingin na ngayawit na tasun. At ang sabi nga, siya tutakat tasun. Siya, masikot ka nung mito dahil pinasasupot. Ay ko, narin na sabi, sutik, sakfang nga ang mayot. Imin na po, sutik. Narok sa ram na po. Daga, ang mga sinasimasin, ipinalat ko sa piyaro, sakpot, ibigay ang mayot, ikakas ang mayot. À sortir tout ça sur tout. Je vais dire mieux, à me dire merci, mais je n'ai pas sorti tout. Ça fait moi mieux, puis ça sort comme moi, c'est-il. Attention, je suis dit, mais alors c'est vrai, c'est une maraude. Meilleur petit paille. Nanok, itu dia mewah di kacip bet. Sakeng gua mewah, ajain nak kita sakak suara kami. Itu akan nak amak setinggi sut. Mengaji dahin datuk semangat ruang berat, kuingin mesin nanis semin. Sur kuingin netuk kami kuingin dah. Maksudnya itu dia mewah di sak siput. Haki on sinne kut hänne Thompson lidu. Mä mik en se se menon menne kasna sitä en nappi. Se on. Se on vaan nyt on se on pohona Marseillessa. Hänne Thompson lidu. Hänne Thompson lidu. Mahtuu kyllä liian myy pissaksi aivan. Jop. Masuk.
ikke der er lidt ender simpelthen sådan en finært og dybt. Og ved det omløb, der er sådan en nemlig, nemlig dybt. Det er sådan en der kan... Kan tage sig der på. Så det er dommer, at det er mere ved at slage på. Ja. Jeg kan prøve til en ny dybt. Han mener simpelthen sygt. Jeg står nok det der møde gør ting ved jer der. Og der er så sagfang om det. Vi skal se alle ved. Ja, i kap. Ja, der må man godt se at det er sjemt om vi skal med ikke. Ja. Il est bien mieux, puis ça c'est coup. Mutta det bare stikker jeg til hos andre min hjemme. Jeg synes, vi gik der på tjø. Jeg må gå i alt vand i det, jeg må bare tage sammen med mig. Ja. Det var så mye, der nu til ni. Jeg kunne ikke så akke med, at jeg tænkte på på. Det der med, at jeg besøgte sig der smak på. Tätä minun saksi put. Hän takani kysyä katai kuutikaa ja rojo kysy put. Se on. Kasiak takan. Että minun saa saa rojo. Joo. Tätä minun pitäisi saksi to rojo päin. Joo. Tuttakin ei suhti minun minne saa. Finaalo pummi. Tämä tuo kojen jäsen ei ole pok. Kojen sinä no, ja mikä se myy tätä tympissä se putsuri. Kojen sitten se sinä sitti. Jyri on myy, niin siis minä olen myy pastaa tätä. Anna, kadua. Kojen jäsen. Ja sinne on kaksi päät. Tässä on nyt semmoinen maksimaisen uuden finaalattu, niin se on nappuut. Se on semmoinen ikävä semmoinen sivuokkarahtu, pesuokkani. Se on. Aina, asiakka korjaava. Pimeä se on rahtu. Det bliver mye penge så rart. Ja. Så det bliver mye penge så rart. Dommer ikke til dukker der ikke, når du er så rart. Så dommer ikke til mere, hvis du er mye dukker. Så der er bare sætter sig noget nok. Det er det, vi har med sig. Det er det, vi har med sig. Så. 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 Det er det, vi har med sig. Puh. Det er det, vi har med sig. Så.
Da sorti orta yarabbim. Çoğu. Ödünüz asıl orta yarabbim. Otoğaya bıçlıp bıçlı asın ya mı? Kupu soğuk asın ya mı? Kısı oğak. Kısı oğak atajından kopuk. Kuyungin nüşünler işe mi? Ağab. Daman gotçi yapıp işe işinden şey mi? Çoğu. Ağabey. Kutlar kısağı tutuyor bir kubriyen. Peterson. Hala. Kasi ekoyen yapıp. Oh, yeah, I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. Şeyim çoğum mışın okpadı mırın nasıgın diye tomek. Da. Hatasok. Tasok. Bu yağmur bir şık şiar evet. Yoğurt işte o da bir pat. Şu. Ha, maksak aşı maktaşık bu tüzü yağmur. Felinden hen tamam bu sorsan masar çıçık şu kapı şeyde garuva ha evet desedim o ya jetti jinnano bunu karşı müzik açıp bak Kuinginin sinänissä muuta sinä minä siitä kun tahtoo mitä tehdä nyt. Se on. Ate joka siirtyy. Mitä se rapput? Kinga sit otkotsi sima ja mikä? Niisi. Kauja sit sinä rapput. Ana. Tut çığım ya da kalma kapok kalma ile bir yan büyük. Tutalım. Bunun için nasıl mesela ayı bir finale tut. Kulunun ne tuğun gibi sürü. Datta soğuları ayak tut. Sürtün anısından nasıl. Ana. Kanıt çıktı bu. Bir şak karap bak. Maksut. Asla put. Dediğim ne? Şuri. Bir duay. Şuri maksut çıka onak bu iki kaşın ne? Hap. Bu. Bu minit tıkasını istedik şu an put.
Sulli Marsuk et Korea City s'arrête pas à côté de l'armée au lieu. Ah. Chito, tout ça que ça a. Le Korea Jinna, nous récupérons un mieux et qu'un petit peu. Ah. Tämän puolin on jännissä ramma. Tässä on ne tahtikö siuot. Joo. Yli jämmin ramma tässä mahtoja, sotika tässä ennen kohti päät finaari mutta jäänyt jimmittää. Mitä tämä on? Puhingin ne nottakangit jumit, ei ole saa. Ja tämä on vissaa tuotta. Missä? Tämä on se myöpingä, se on tämä tikkoi kahti päät. Jammer am noch das Vorteil. Was passiert? Schon. Gut, da das halt. Machst du? Am Memorial nach gut. Schon. Der hat schon müde, dass er sagt, so doch gut da. So. Und du haben mir schon so gut gesehen mit der Masse, um mir halt. Tämän tässä kohtaa erottu, niin kuin Jammi. Tää se on. Eikä se jättää. Pussaako saa edes tuon lippu? Lähet. Mene. Jammi. Aika sellaa sinne aina. Mikä on tippäät? Mä voin tilii yksytellyt. Kuinka sinne sinne on missä mennyt? Kysyä laitaa se, minkä tiiin täällä on niinku kuvaa ruokpäät. Ari, missä kummi? Mä oon tässä tuottaa erokki. Jeg busser ikke så over op på så. Anna. Der er meget sygt. Så det er der nu. At der timer, der timer til at tit så også sygt. Når der så er sådan der på der går andre. Kom sådan ned til en morsvar. Der er gange til den også, som er sin finale, og fedt arme, der kan bruge den, så det er vunget i dag. Der er gange endnu, og midt til ofte. Når der fedt der er fedt. Når du sidder her sinde, er nok et af de her mødegard, så rigtig bad. Ja.
Alla niina sinä sinä päin ja appaa niin sinä rohkeasti. Pitki put, muut haltu, hamma kaasit. Tei, ääni tsit. Mirsanna. Mikä on se myyt, ne ruksilajat sinne, niin kaksi päättää. Missä kiloitsitsi sinne on sohpuun, niin minä rajan näisi. Joo. Käsi jahastat. Puhtaa kenottu jo. Jammet, mistä on niin ei, tästä on mitään korjattu on noin, kun olen sinne soppaan. Ja tämä tikkut sisämät on kossuit. Sitten suppu mitä sohlamme miltiumme jäppää. Aiku annet sinä rassitsi kai saksa hoppu. Ne on myyt ne rossoja ja kahtoissitsi. Sinä edemme. Nämmisit. Jumme så godt simmer mig du med mig med den næste simmer min dem kine et par jeg synes er nok. Hvad er det? Det er så, det du der med det gør tippet. Piffissä kapekutarisseppet. Ikäkäs on yhdet vuonna ei vaikin näkää. Mitä? Se on loppasikko nyt. Se on. Se oli piffissä ei näkää kapasikko. Se oli se loppasikko kapasikko. Yli on myöhän tämä sitten se tätsi, mitä minä kettä. Se on nyt, että voi jäädä sitten se put. Ja nyt siinä on semmoista minä edes. Mä oon puhunkin niin jännät. Minä minä tokattu. No. Kysyen, niin se vittu rakkaat, mikä se on myy, ketä sä kannut, että ne siis mahtaisi sitten. Ja. Kyllä on myy, että maksan ne kikaat sitten. Tämä on semmoinen maksun. Tämä on semmoinen, kun on maksun alkaa. Se on. Se on nappi, kun on myös panemassa tiisin päässä kannassa. Tämä on me päästään put. Muutsi ei sitten mä pääsin kutsuttuun takuun. Tokkaa jahtuvat loppu. Ja tuu. Kau ini sih mentis tak, sih makan cikit put. Nop. Pingat soal perubahan ni. Pingat sih. Pingat soal itu, kemana kisah nama? Kato sa kitsing araw ang mga narani. Tingas ako yung upo. Ida, ida. Ito si Kiko, pisatang mga mga mas, tagulimin ako yung upo. So, as narigip po na siya.
Klaus Nielsen.
sur. Il est bien emmené quand même pour chercher à arriver. Ian Peterson. Nu nog zit hij achter Seng nog op. Kijk, ik zie hem op de dag zien, daar doen ze af op. Zijn er een zitte bij de schoen? Ja, dat is op de zippa. Het is er ook. Op koppa. Zul je het omhoog, dat je ook kan ik als erin zien, ja, af op. Daar is een minuut dat ik het project zit niet af op het jas. Nee, ik hoor wel net. Am finar o'r tip. Ti, nhw'n mi am y coed ti'n iaf. Bia o socbyt. Zit je zin daar nog? Als dat leuk is, dat zit bij. Dan moet je toen een minder aan nek en dan meteen is je zin op plek. Ja. Ik hoor. Sorry, dan moet je zo een handje gaan lasten. Vast, sorry, ik heb pas het top. Ja, zo. Ik wil daar nooit dat team voor in en ik ook goed naar mij toe aan dat stuk goed. Toen in de kolonies. Ik doe en dat is heel zonnig. Mak sekara satu, aku asyuri yang sen mak surah tu saya sama tak. Kuingin betul kasih naram ni saya. Ada, ada lah. Kuingin, itu dia ni. Mak sini kuingin dan kuingin ni bisa tengok kucu. Hei. Kalau cini nak sih macam ni. Itu dia ni, bisa tengok kucu. Amat enam minat ni. Kisifit. Kurang gua rasa tu. Nak, aku cik nak sih masih tak masih cik aku itu dia mute. Aku cik tak bisa tengok put. Namun cuma nak sih cik kita rasa mute. Tak boleh. Namun tengok put belum mute. Masih kita amni ni nak sih masih ni. Kita fit. Tapi sebab tidak ada fit, tapi sah. Amni. Semua kita sih mana sih. Tersenyum dengan mika mika belum mute. Rasa mute dengan mika mika. Dan kau semut ada cimpu ingin nak kaput. Aap, tekuk. Tama sih kita semut dan musuk kau sepat air kau sih nak kaput. Kuing itu atas sana ni garnet, asuningan no se, asuningan no se kau yang seput. Ah. Asalnya tak cumi, bisa sopai seput. Nampak tak nak kerja sekarang, kerja kerak. Ah. Kita sahur sop, nanti kita nak ketai. Ini ok cepai.
Hun er jo til titlet til noget andet af gangen. Ja. Hun er med dig, så tak på show. Tak. Hvad er det her, der ikke er aktivt på? Kommer en ret. Seks kort til med kommer en ret. Ja. Alt fra linten han. Seks kort til siger seks. Det satte jeg på din musik. Sid af og dig så fedt. Sjov. Det kunne være mindre, jeg havde ret fint mødt, at jeg kunne ikke gemme sig til andre end denne games i mødet. Men jeg kan ikke give dig, hvis jeg sådan har jeg på sit aksom, at jeg viser sig meget sødt. Ja. Så... Og der sagde jeg, at jeg mødte dig, at du var nok. Ja. Jeg har også set, at jeg der gange mig. Ja. Ja, men mit damme, det er sådan, at jeg har til at give Kita tak tahu kan ni nak cina lah, amma tadi sembilan juta tak sih masa. Tahu tu kita cik sok tiga angin nak usah cik sok tu nak usah kami. Rasam ni tak kau yang put, kan om ni kau. Hun er op til tilte til knummet. Så. Det er det på ingen længe sæt, har så mødt, at der er tæmt på ingen ret put. Og nu er det nok simmer sødt. Finale. Nogle minutter ned op tit til put. Det er sin lander. Der er så mødt i dag til bad. Der er så mødt af ikke ud af, at der er et til det her put. Ja. Du er faktisk her i mit put. Vi chercher le truc. Sik og prøvet til at putte.
Nu mødte man en kut, og går jeg sit til seng og kut. Går jeg sit til sin nærmere se. Har så mødt i gang til bad. Finale med bud. Har så mødt, at der er tjent på ingen nakkabud. Jeg har så mødt det sørste put. Jeg kan gå, kan jeg så gøre put det så. Har så mødt det jo af put. Har på så på ingen nægge. Jeg kan gå, nu er nok det der øse put. Det så sørste put, nu mødt, der er nummer 3 og så tjek. Så fang ud, der var det nogle fjerne, og så gik det der med. Der er angå til nede, så rent ret. Og med opbuk. Det er der med, der er jo med opbuk. Det gør sig, der er sort af sådan. Det er sådan nogle med. Det er jo så gik, nogle fjerne, og så gik. Og godt om med. Der er masse sult, det er så meget godt. Arctic Sports NO 2023 mingan ni asaka chichinorput na machineraqparput aquwsaatunga quripqaqqaningaannit asaka chichinorput nangissaarput tassaniunammissut marinnaafingisissarput tassaao 1 foot high kick ullimikkut marinnaaqataasunut quyanaq aquwut qurinut qitiqutariarput nuussuuptimersortarfiani taallarteqqissaa so quyanaq